Ja. Den tog det kraftedme også bare prompte. Hold kæft, den løber her en af mig. Ja. Ja. Det er en remte. Ja. Så fik du også fisk. Jeg kan se, der går også fisk derhenne. Der går også fisk derhenne, kan jeg se. Nå, okay, den der, du viste mig der. Ja, der er sindssygt, mand. Ja. Ja, den 50 stykker, tror jeg. Ja. Kan I ikke bare lige ud og banke den kæmpe?